Så sammen og velkommen til. I dag jeg skal spille ind på Monsterpriser, og der er weed i baggården. Ja, og jeg har lige fundet mad, og her er der det der krav om YouTube, noget med man ikke må hack. Så er der en masse nogle vagter og noget staff eller ulovlige ting her. Og så er mit hoved her. Dam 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 dam. Og det er så YouTuber der spiller herinde. Yes, okay, nu skal jeg vise jer frem. Hvis vi render til venstre her, så er der Monster Elite celler, og det er så en af ranksene, som man kan få. Lige render her, så kan vi lige se. Den er så stor, den er faktisk rimelig stor, sådan en celler. Men nu skal vi videre. Og der er der en YouTube celle. Her er alle de normale celler. Så skal vi lige gå lidt her nedad. Ligesom der er noget, prøv at se. Cellen er ejet af Borg. Så er vi her, er der noget? Okay, det er bare sådan en troll-celle her. Det fandt jeg lige før. Så der er ikke noget specielt den, og så er der bare sådan nogle steder. Prøv at se, så er alle sådan nogle ting, der løber rundt. Det er bare Justin Bieber. Det er Justin Bieber. Prøv at se. Ej. Så Justin Bieber, han løber rundt i hele fængslet. Så det er jo nice nok. Nå, skin det ikke lige. Det er ikke lige helt. Men det er det også Justin Bieber. Og her, der kan man så åbne iron plater. Så er der så vagt. Steder. Og lige ud fra spawn, det der er Justin Bieber igen. Der er minen, hvor er Iron og YouTube og sådan lidt. Så er der en shop her. Og så er der en dejlig mine her med guld. Yes. Og så hvis jeg render videre herhen, så er der en fiskedam. Den er lige hernede. Og der kan man så stå fiske. Men hvis man hopper ned her, så er der et lille skjulrum her, og hvor man kan enchante i. Så det er jo langt, så hvis man vil enchant, så er det der. Så herover, der kommer der vist en PvP-min. Men der kan man ikke komme ned endnu. Jo, du kan faktisk. Det er lige før, det kunne jeg ikke. Så er der vist en PvP-min her. Det er rimelig nice. Men den skal vi ikke lige bruge lige nu. Nu skal vi op, og skal I se mit YouTuber selv. Den er jo altid flot. Det er jo min. Og hernede, der er der træffer. Så lige kan få noget træ her. Sådan der. Så fik man lidt stykke træ til luksus. Og herover der er der sugarcane. Lækkert. Så er der lige en sugarcane der. Der fik jeg lige 23 stykker, så det er rimelig nice. Så vi sådan op her. Og render om bag. Og lige her. Så er der en dejlig dreng deroppe. Kan I se ham? Ja, yes, det er mig. Og så kom du ned til mig. Men jeg har fået en ny intro. Så jeg tænker bare lige, at I skal se den intro, som jeg har fået. Og det er motionhunden, der har lavet den. Så tak til dig. Og den vil lige komme op lige her. Okay, og her, der har jeg en donator-kiste, hvor jeg får doneret en masse ting. Og prøv at se alt det, jeg får doneret. Og endnu en gang, tak til motionhunden for at have lavet den intro. Men prøv at se her, der har jeg fået doneret en masse noget sure og noget sugarcane. Og så nogle pickaxes og alt muligt, så det er rimelig nice. Og nogle keyser også. Og lige tjekke, om der er noget bag billederne. Det kan det altid være. Ikke noget bag dem her, så er jeg videre. Her har jeg nogle keys, så skulle jeg tjekke her. Spændende. Okay, her der har jeg mit helt egen enchant sted. Nice. Okay, jeg skal altså lige komme op her igen. Okay, og så lige heroppe. Så har jeg mit lille en bibliotek her. Så okay, hvad er der for nogle bøger her? Den er bog skal vi have. Okay, jeg skal lige læse den, men det skal vi ikke gøre nu. Og her der har jeg det bedste af alt. Weed farm. Yeah. Udfarm, det skal man jo altid have, nu når man er i fængsel. Så jeg skal lige få øst i den. Så kan jeg kan lige plante efter videoen. Det behøver jeg ikke lige gøre nu. Sådan der. Så er der plantet. Jeg skal også lige plante den her, så ser det lidt pænt ud. Så er der plantet her. Så skal vi lige rende hen. Der, det er vores sweet keyst. Lidt. Og så heroppe, der kan lige være vores ene stykke 3. Stykke 3. Okay, har vi engang en crafting table? Jamen, så er det godt, at jeg tog et stykke træ med her. Så er det sikkert mig, der overset et eller andet. Nu har vi i hvert fald en crafting table. Super. Og så går vi sådan der. Lækker.
Okay, men vi har fået en gave her. Og det er fejrende. Og er I klar til at se, hvad det er? Upti! Og fuldt sæt vagtarmor, tror jeg det er. Og så 4 golden apples. En masse diamonds. Lækker, lækker. Det kan man jo altid bruge. Så er der brød. Og så er der iron her. Så ja, det er rimelig nok. Og så har vi også fundet mad med. Så det er fedt. Så er der en vagt på egentlig? Ham der imbossen, ham tror jeg er en vagt, så vi skal prøve at dræbe ham til. Det kan vi gøre i slutningen af episoden, sådan til vi ser på, at vi ikke lige dør. Det er jo ikke så godt, hvis vi dør. Men vi skal lige se, hvad vi får lov at sige. Ja, ja. Nice. Og vi kan lige tage noget mere mad på os, det får vi jo brug for. Åh, hvad skete der der? Spøgelser. Ja. Så der sprøjt den her kattel ud, det er fordi, at ejerne, de render ud. De kører rundt på deres kat. Så det er jo rimelig nice. Men vi skal hen og, vi skal solgt de ting, som vi fik ved Black Market. Der er heller ikke vist Black Market, der er ikke noget, som jeg ikke har vist endnu. Men vi skal lige have bygget det her brød. Og lavet jeg brød, ikke bygget. Super, sådan der. Okay, så har vi 24 stykker. Og Victor. Men så herovre, der er jo donater min, den ser sådan noget. Det er jo lidt. Og så er der Donator Shops. Monster Shop og Monster Elite Shop. Så det er nice. Så er der så her, der kan man sælge en diamond for 125. Og herover 150. Så der er jo selvfølgelig forskel. Ja, okay, videre. Se, jeg har fundet ud af, jeg kan gå ind her. Så kan vi lige gå op i vagtpunkt, hvis vi lige får lyst til det. Men vi skal ned igen. Så er der en donate til et spørgsmålstegn. Så der kan vi lige donate et suki. 2 stykker. Super. Okay, men her der er der monster celler igen. Og lige her. Lige her. Der er Black Market. Simpelthen. Jeg har brugt en del tid på at finde det, så det er ikke så godt. Men det er faktisk sådan simpelt. Okay, så skal vi lige se, om vi kan finde rundt her i labyrinten. Vi starter lige med. Kun for Monster Elite. Kun for Monster Elite. Er der forskel der? Nå, så er vi da helt, vores helt anden Black Market eller sådan noget. Okay, så det her, det er blomster. Ja, det er Elite Shop. Ej, vi skulle lave det til Hate Bells. Men så skal vi sælge her. Det fik vi 9.800 for, så det er rimelig nice. Hvis vi lige render til spawnen, så synes jeg lige, vi skal prøve en anden vej. Fordi der er bestemt sådan en anden vej, hvor man kommer ind til den normale. Det er normalt BM. Det var faktisk dejligt nok, at vi lige fandt det op, for så fik vi lige lidt ekstra penge der. Okay, så hvis jeg ned. Og ned. Og lige hoppe op her. Upti, sådan der. Så er det vist den der vej, og så er det bare den her vej. Og på gur. Upti. Jeg gjorde det. Nice. Og her kan han så sælge det igen. Hvad er ikke 410, og her er det 300, så der er forskel på prisen. Okay, vi går ikke over det der igen. Vi spawner lige hurtigt. Yes. Okay, kom så. Lad man kan også sælge seeds. Der, så kan man også tjene en del penge på det. Ja. Og se, hvem vi har der. Vi har ham vagten, som vi skal dræbe. Vi prøver, så vi kan komme op til ham. Ej, mit arme. Ej, det var ellers perfekt tidspunkt lige at dræbe ham der, fordi han lige mistede noget liv. Men vi skal lige se, altså, om vi kan finde ud af at få en jackpot med de her iron. Okay, vi skal faktisk også lige have gjort klar til senere, hvor vi skal dræbe vagten. Sugarcane her, det kan vagten bare få. Vagt, hvor er du henne? Prøv at se, jeg er en rigtig sød vagt. Nej, rigtig sød fange, så derfor kaster jeg sugarcane lige der. Jeg kan bruge det sådan noget. Og her er der Beam, han har fået sit skin. Den er ikke bare flot. Nå, men tid til at åbne. Det er noget andet slags her. Okay, kasser. Og vi får. Og så, godt, den ruller lang tid. Vi fik 48 wheat. Ja, der var 3% chance. Vi fik, du faktisk på en måde jackpot det der. Så det er jo nice, men vi skal prøve igen. Er det bare sådan, at man tager det ud? Nej. Nå. Så fik vi ikke noget. Nå, det var lidt nederen. Jeg ved ikke. Men nej, den virkede. Nå, nu kører den rigtigt. Okay, en pickaxe. Nice. Selvom vi har en del. Og skal vi prøve at se, om vi kan få noget mere wheat. Weed. Der. Jeg trykkede faktisk på weed. Ej, jeg får en sten pickaxe.
Ej. Nå, lad os prøve igen. Det var det dårligste, jeg kunne få. Det var ikke så godt. Men vi startede ud med noget godt, og så mellem godt, og så noget dårligt. Okay, kør så. Weed igen. Det kan jeg godt få weed. Ej, en stenpickaxe mere? Nej. Nå, men vi fik da en jernpickaxe. Det er jo altid noget. Så er den ting, jeg lige vandrer over med her. Der er en diamond. Okay, så tager vi lige det her. Super. Og den her. Super. Og hvis jeg skal nå tjene her, så er jeg faktisk YouTube link, så det er rundt nice. Vi skal lige ind og sælge her. Og så skal vi lige hen med weed, og så skal vi bare prøve at se, om vi kan dræbe den vagt. Hvis vi har den kiste her. Der, sådan der. Okay, så skal vi hen, og så crafter vi det til hay bales. Og sådan der. Okay, så er det tid til at komme ned til Monster Elite. BM'et. Det er faktisk nice nok, at der er to BM. Okay, er vagten stadig på? Ja, det er. Okay, vi skal se at gøre klar. Vi skal lige øve vores PvP-skills her. Er klar? Okay, super, så er vi klar. Nej, vi falder i. Vi faldt i lavet. Nej. Nå, men så skal vi bare dræbe vagten. Så kommer vi jo til det spændende hurtigere. Det er rimelig. Ej, er der to vagter på? Ja, det er jo lidt. Det er jo lidt fail. Men vi skal da stadig have vores ting i inventory. Okay, vi skal svare på et golden apples der. Og så gør vi sådan her. Og så tager vi halvdelen af pilene. Og så tager vi bare noget med ned her. Okay, super. Nu ligner jeg som om jeg er en helt normal fange, der bare lige skal over her. Okay, vi skal prøve at se, om vi kan lukke dem over mod her. Over mod cellerne. Nå, der var en, der kom hoppende. Ej, der er en, der løber efter os. Det er ikke så godt. Ej, nu kan jeg ikke komme ind her. Nej. Hej, I'm Rix. Det så han ikke super. Okay, så skal vi lige lidt ned her. Og så tager vi armor på. Skud ham! Er I klar? Nej, han skader! Ja, vi fik ham! Yes! what? Og den anden var kommer! Er I klar? Nej! Der nu! Nej, vi døde! Nej, vi fik ellers en vagt. Det tror jeg første gang, jeg har dræbt din mark. Okay, nu skal vi skynde os selv, så den ikke jailer os. Haha. Du skal dø. Det var mit gear. Jeg har bil. Du dør til min bil. Nej. Vi fik ikke begge. Okay, nu skal vi skynde os hen, ligesom vi kan nå at få noget ting på os. Og så skal vi se, om vi kan nå at løbe derhen. Hej, Embossen. Tak. Var det ikke tak? Tak. Okay, vi skal lige hoppe med noget med armor. Sådan der, har vi lige gabben, vi lige hurtigt kan få med. Nej, det har vi ikke, vi døde med alle. Nej, jeg troede lige. Okay, inden de jailer os. Hvorfor jailer de os egentlig ikke? Oh my god, vi dræbte en vagt. Vi skal lige hen. Armor. 1, 2, og så. Har vi ikke noget armor? Så tager vi det her. Vi skal dræbe dem! Yeah! Hvor er de henne? I må ikke få mine ting. Jeg er mega ulovlig. Haha. Jeg kan ikke engang. Jo, der slog han. Haha. Vi dræbte en person. Han har ikke set os. Han flygter ikke. Vi døde. Nej. Nå, men det var så i det her for den anden side. Vi nåede lige at få et vagtkill, så det. Vi
Rimelig nice. Ej, han skriver, han havde et halvt halv hubby. Ej, det sker ikke. Men så vil jeg sige, husk at smide et link. For at jeg havde sådan en fed intro, og så jeg fik et vakkel. Men så ses vi i næste episode. Hej.